ved at køre over Rhinen her, hvor vi har et kraftværk på højre hånd, og vi har noget slusanlæg her nede under os, hvor vandet løber ind i kraftværket, og vandet drejer selvfølgelig turbinerne, og så får vi jo strøm på den måde. Og der er tryk på her. Vi ser, hvad der sker her. Jeg skal lige passe på mine dæk her. Jeg skal lige have forvognen lidt ud, ikke? Jeg trækker mig lige ind her med de der busser. Jeg er lidt til på kantstenen. Sådan. Så har vi Rhinen herude, og så er det jo sådan, at der er jo fald på Rhinen hele vejen fra udspringet i Schweiz, så vidt jeg husker, og så til den løber ud i Nordsøen op i Holland. Og det fald betyder, at man kan jo ikke sejle på den, uden at man bliver til at lave nogle sluser visse steder for at udligne vandstanden lidt. Og der har vi en kæmpe sluse herovre. Jeg kan lige prøve at køre ind og holde her. Kan vi lige gå ind og kigge? Der har vi så, hvis du ser vandstanden på den her side med skibene, der er på vej ud af slusen, og vi så fortsætter her. Der er der jo sluseportene her, så vi går herover og kigger så. Der kan man også se, at vandstanden ligger altså nogle meter. Jeg gætter på 10 meter lavere her på den side. Og systemet er jo enkelt. Skibene kommer ind her og ligger i den højde med vandet. Så lukker man jo sluseporten nede den anden ende. Helt dernede. Pumper man vandet ud, og når vandet er pumpet ud, så åbner porten, og så sejler det ind under broen her, og så sejler det ud i Rhinen på den anden side. Nå, 200 meter, så kører vi ind i Tyskland. Der kan vi sige, så er vi tilbage i Tyskland. Kører 2,9 km, derefter kører ind i Rhinen. Og et andet løb af Rhinen her. Næsten hjemme. Vi skal bare lige en tur forbi Tjekkiet. Skilte, hvad siger min? Den ser lige ud her. Så er vi kommet ind i Tjekkiet, som du ser her. Og vi husker lige ved grænsen at købe en vignet, som koster 16 euro. Som man skal på, når man kører på motorvejene. Nu kan vi jo se her. Altså umiddelbart så virker det jo som dejlige veje og grønne områder, store skove og så videre. Man er jo heldig med vejret, det spiller en stor rolle, når man ligesom bedømmer sig noget, og man synes, at vejret er godt eller ej. Men det her, det ser dejligt ud.